Det, jeg siger, det er meget tydeligt til udlændinge, som gerne vil afsted og kæmpe i nogle af de her zoner, det kan være Syrien. Det vil vi gerne advare dem mod, og gør de det alligevel, så tager vi deres opholdstilladelse fra dem, og så kan de altså ikke få lov at komme tilbage. Det nytter jo ikke noget, at der er udenlandske statsborgere, som har bopæl i Danmark, som har lyst til at rejse ned og kæmpe for de her rædselsregimer. De udgør en trussel for alle os andre, hvis de vender tilbage, og derfor har vi sådan set ikke lyst til at sige velkommen tilbage til sådan nogle mennesker, hvis de rejser ud og deltager i det der. Eller hvis de bare tager afsted, hvis vi har givet dem en advarsel, så får de ikke lov at komme ind igen. Hvorfor tror du, det her det virker? Jamen selvfølgelig virker det, hvis de ikke får lov at komme ind til Danmark igen. Og jeg synes også, det er passende sådan set at sige, at Danmark, vi bestemmer selv, hvem vi har lyst til at have iblandt os. Og vi har faktisk ikke lyst til at have udlændinge, som godt synes, at det er en fornøjelig ting en gang imellem at tage ned og kæmpe for IS.